Ew, Max! Hvad laver du? Jeg har lige væltet 2 cykler. Yeah. Fedt. Ja. Hvad skal du? Inde i vores garage. Nej, bare, du kan ikke gøre det, mens du cykler. Altså, han skal prøve at komme over en sådan laser-ting. Fordi at man skal lukke den der indenfra, og så skal man skynde sig at komme over. Men kom, bare stil cyklen der ud. Bare tag cyklen ud først, og så bare gør det bagefter. Okay. Og her er laserstrålen. Ja, det er laserstrålen. Ja, bare... Nej, du skal trykke på den der knappen derinde. Den her? Nej, det er ikke den. Det er den der knappen, hvor der står op ned, den lange knap. Vent. Og nu må du gerne. Hvor du gerne vente lidt. Jo. Hvad skal vi, Max? Vi skal over på skaterbanen og føre den lidt af. Ja, yeah. Fodboldbane. Første crime. Man må ikke køre over fodboldbanen med en cykel. Det fik jeg engang skæld ud for af Marks far. Og der er faktisk lys, så det kan være, at de opdager det. Jamen, så lad os gøre det. Så lad os gøre det. Kom så, Max. Op på cyklen. Cykle lige direkte over. Crime Rider 1. Den første Crime Rider. Her på fodboldbanen. Ja, man må faktisk heller ikke gå på den. Det er også en crime. Sneakers. Ligesom doping. Gå her. I kan lige ikke noget, når vi er skoletid. Ja, jo, det kan faktisk godt. Max! Hvad laver du? Kom her mod mig. Max! Ej, stop nu, Ruben! Ruben, lad nu være! Ruben! Ruben! Stop! Stop, Ruben! Ruben! Nej, Ruben, ikke mere! Pink crime. Crime Riders. Stop. Så er vi på Lyngeskole. Vi skal lave crime run. Og vi skal lige have med det der skilt, der står. Der. Hvis du ikke kan læse det. Bygningen kan være videoovervåget. Pøl. Hvad er det, vi skal gøre, Max? Vi går ind ved en dør, hvor vi ved, at det er sådan nogle lidt ældre mennesker, ikke? Mm. Hvad? Og så spørger vi efter et plaster, fordi at vores ven, spøgelset her, så spørger vi efter et plaster, og så siger vi sådan, at han er gået, hvis hun kommer med ud. Men det er bare rigtig godt, hvis hun ikke gør. Ja, og så siger vi, at han er faldet på cykel. Ja. Fint nok. Sig crime. Crime Rider. Finder vi ud af det hele vejen. Jeg spørger. Nej. Jeg spørger ikke. Okay. Så spørger jeg. Er du sikker på de ældre? Ja. Hej. Vi ville bare lige spørge, om du havde et plaster. Fordi, ja. Plaster? Ja. Jo, det har jeg da. Tak. Fordi at han er faldet
Det, faldet. ja, Jeg kan nok finde et satler. Crime Rider. Han tror, det er mig. Jeg tror, det er dig. Ja. Mine mine. Hej. Hej. Nej. Det er ikke mig, der har slået mig, bare roligt. Nej, det er ikke dig. Nej, Hvem har så... han er Han er der. dernede nu. Hvor meget stort et plads, der skal jeg have? Sådan. Det er fint. Sådan. Ja, mig. Hvad er der sket? Nej, der er ikke. Det er han bare et hjælper bare lille, på han cykel. sagde Nå, bare. Ja, ja. Ja. Bløder han? Ja, lidt. Nå, nå. Det gør ikke noget. Nå, men det finder I selv ud Ja, af. tak for det. Ha' en god dag. Var det på ballen, lille ven? Så sætter jeg det der. Nå, put på numsen. Ja. Du må have en god dag. Crime Rider. Kom dig. Crime Rider. Biler. Crime Rider. Hård dag i dag. Det er en Crime Rider dag. Sommerferien er lige begyndt. Det er en rigtig Crime Rider dag. Ja, Jo, det er. jeps. Jeg kan godt